spillede tennis for mig selv en dag. Jeg stod og øvede nogle svære slag. Der stod 15-30 i mit saveparti. Da Fintup vel kiggede forbi, han spurgte, skal vi tage et par dueller? Jeg tænkte, nu eller aldrig. Det var som om jeg hørte hente, og jeg følte mig som Ivan Lende. Kampen med et save-s. Skal du have rematch? Jeg svarede yes. Jeg takkede Gud for svedbånd, mens jeg modtog hans hårde baghånd. Find var den store triumfator.